Han gjorde det før til. Det er Lykke. Hvad? Du er sød. Den er svær, den her. Du er sød. Og jeg har lige givet dig svaret. Derfor jeg vidste jo ikke for. Jeg tror, jeg siger Salah. Jeg tror, du har ret. Du skal også kunne nævne, hvad det første hold er så. Al-Ahly. Cristiano Ronaldo! Jeg lader bare ham på den. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja, Rydiger. det er helt korrekt. Hey, Ja, Ramos. lige præcis. Fuck mig nemt. Ja, Altså bare, jeg ved det. Maguire. lige præcis. Jeg skulle til at sige Johnny Evans. Slaphead. Ja, Romelu. Lagaga. lige præcis. Lagaga. Nej, jeg ved ikke. Ja, Havertz. lige Jeg præcis. skal sige Leno. Holy shit. Du er så gammel, du burde vide det. Jamen, det gør jeg også. Ja, Det tror jeg faktisk ikke, jeg gør. Men kan vi få et svar? jeg mistede lige den, som jeg troede, det var. Marcelo. Marcelo. Nej, det er ikke. Barcelona. Ja, det er helt væk. Super. Spiller han ikke den? Jo, tror jeg. Er der en af jer, der er kommet med et final guess? Dante. Nej, det er Arturo Vidal. Nå. VV. Fuck, han er gammel. Hold nu kæft. Bare fordi jeg ser dårligt, betyder det, at jeg ikke er gammel. Jeg skal faktisk Fuck, du er gammel, mand. Ja, jeg ved ikke. Ja, Jallo. Jallo? Ja. Ham, du spiller i Vejle? Nej, Nej. det er ikke ham. Det var da et godt bud. Har du et bud, Mikkel? Lasse Bækkelund. Ja, det var- Tæt på, men det er faktisk Preben Elkjær. Okay. Ej, det ved jeg godt. Også mig. Fuck. Ja, Pedro. lige præcis. Helt korrekt. Stillingen er lige nu 5-3, og vi får det næste spørgsmål her. Ja, Nej, det ved jeg faktisk overhovedet ikke. Nej, jeg ved ikke. Ej, hvor er det dumt. Så må den være op til ham. Rød Stjerne er jo Serbien, mand. Jeg ved det heller ikke. Matic. tænk på en serbisk United-spiller. Vidic. Lige præcis. Fuck det. Så giver Nej, det er jo ikke rigtigt. Pepe. Nej, Nej. ja, Casillas. det er simpelthen rigtigt. Jeg er ked af det, men jeg blev simpelthen nødt til at lave et trickspørgsmål til jer. Der var enten eller. Det er ikke det. Det er ikke Botafogo. Jo. Du går til Fogo, jo. Jeg kan godt ved med, at det her det er dig, kan. Det er det også. Rubinho. Forkert. Du rækker ikke engang hånden op. Nej. Ej, men når han er så dum og bare sige noget, så må jeg jo bare afvise ham. Ja. Det er i hvert fald en brasilianer, det er mit bud. Eller hvad? Der bliver simpelthen nødt til at sige, det er det ikke. Jeg skal også til at sige, at det er nok en hollænder. Ja, Ajax. Det er ikke hullet, fordi at han er ikke spillet de andre. Kan godt hjælpe lidt. Det er en hollænder. Wow. Jeg er varm. Men jeg har ingen idé om, hvem det er så. Ransenbrink. Hansenbrink. Jo. Kender du ikke ham? Ja, hvad siger du? Sedorf. Du er fuldstændig rigtigt. De kan ikke spille med sådan en ekspert, jo. Det var begge først. Aslion. Lige præcis. Jeg havde haft den. Ja. Okay, fuck, jeg har ingen idé. Kan du så ikke lade Hey, jeg mig? ved. Nej, Jo, ja, jo, faktisk. den tager du. Den tager du. Nej, okay, Chesney. Ja, Kirsten er rigtigt. Vildt, jeg vidste ikke, han spillede Brentford. De næste her, de giver 2 point simpelthen. Og den kommer her. Hvem er du? Hvad siger vi begge? Jerome Boateng. Lige præcis. Du er... Nej. Den her har Kai simpelthen sagt, at I ikke vil kunne finde ud af, så den får I her. Gamle mand. Jo, den kan jeg godt. Nej, det kan jeg sgu ikke. Okay, godt det, jeg godt kan. Ved du det ikke? Nej. Gør du det? Nej. Det er en eller anden gammel spiller, tror jeg. Det er det også. Hvem er den sidste klub? Er det ikke Wrexham? Nej. Er det ikke? Barnet. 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 Det er Barnes. Men jeg har absolut ingen idé stadig. Det er... Giver I op? Abate. Nej, Ja, jeg giver op. det er Edgar Davids. Ham med brillerne. Og så må Lige man spille i præcis. Barnet. Det har han. Stillingen er lige nu 11-4 til Bækkelund, og vi kører videre.
over ham. Ja, det må jeg få. Jeg ved det godt, men du tager den med. Du ved det godt, simpelthen. Nå. Du tager den bare, du er bagud med 7. Ja, jeg ved det ikke. Dog sige noget. Det er Mikkel Duhlund. Nej, det er en legende, kan jeg lige så godt sige. Det er simpelthen en legende. Fra Skotland, eller hvad? Nej, han er italiensk. Perugia. Jeg ved det sgu ikke. Det var en italiensk igen. Inzaghi. Nej. Gattuso. Ja, det er... Ej, men hvad? Høj. Også mig. Snakkede. Ja. Nej, hvad? Ikke Schneiderlin. Ikke Schneiderlin. Nå. Koscielny. Ja, Koscielny. Begge. Melder umuligt begge, det var mig. Du er for langsom, det er jeg ked af at sige. Den næste her giver 5 point, så der er det med lige at fokusere lidt mere, gutter. Her. Ja. Snart lidt. De næste 4 her er simpelthen noget, jeg har gjort for at udfordre jer. Jeg har sat 4 OB-spillere ind. Jeg er ikke udfordret nok i forvejen. For Mikkel at være ved 22-4. Det er for hyggen, vi spiller nu. Er I klar? Ja. Det er for hyggeligt. Så. På klokken nu. Det er Vendsyssel. Ja, men jeg kigger på den første. Anders Freja. Kan du ikke det? Kan du? Nej. Men du er jo dansk Hvorfor siger fodboldmand. du det som om Jeg er sgu dansk fodbold. Du er dansk fodboldmand. Jeg siger ikke OB særlig meget. Skal vi bare sige et random navn så? Du siger Brennan, og jeg siger med gamle navn. Jo, Carsten Fredgaard. Nej. Emil Larsen. Nej. Det er simpelthen Chris Sørensen. Det er Anker. Tæt på. Ja, lige præcis. Må jeg bruge min livline? Må jeg høre bag? Hans Henrik Andreasen. Lige præcis. Ham er jeg gået på banen med. Og så kan du om ingen gang, mand. Nej. Fandme skuffende. Vi må ikke håbe, han ser med. Vi har simpelthen 2 spørgsmål tilbage, og vi har lige aftalt, at hvis Mikkel får de 2 rigtigt, så får han 10 point for hver. Og så taber han jo stadig. Ja, Nej, det gør han, men så ligner det ikke, at han har tabt så meget. I får den her. Jeg ved det jo ikke. Marseille. Nej. Jo. De er ret. Nej. Nej. Hvorfor griner du sådan der, Kai? Er det fordi, jeg skal så tæt på for at se noget? Ja, hvad er den sidste klub? B1909? Der må helt ærligt noget, jeg ikke huske det, men ja, det mener jeg, det er. Altså, jeg ved, Isuna, han spiller sådan i B1900 et eller andet. Hvem? Isuna? Fuck det. Ej, kom nu. Nu må du sgu lige tage os sammen. Ja, det ved jeg ikke. Jeg er bare med for hyggen. Kom nu. Jeg ved godt. det ikke. Du kan godt. Nej, jeg kan. Jo. Hvorfor kan jeg det? Kom nu. Kom og gæt. Jeg forventer, at du tager den. Træv Nej. Det er sygt bare at sige Taiwan, der har været sådan 1000 spillere. Så er der da rimelig stor chance for, at den rammer. Jamen, jeg ved det ikke. Det må Prøv at komme med et gæt. hvad hedder ham der fra... han spiller i Kolding. Det er ikke Opondo. Nej, det var Yao Didon. Nå. Han spiller også i Nej, ja, Horsens, ja. Jamen, så siger jeg... Han får det sikkert. Og det ved jeg ikke. Hvad er det sgu da? Tino Stille? Ja. Jeg er også gået bagud med 20. Miti. Nej, det er Tempo. Var det Tempo? Ej, det var mellem ham og Miti, og så havde jeg Tempo. Vi kører sidste spørgsmål her, og I får den nu. What the fuck? Belgiens landshold, nej. Dynamo. Det Power. Det ved jeg ikke engang, hvor det er. Er det tysk, sådan der de der farver? Eller Belgien? Jeg er lige nu, om jeg har bare søgt på, hvor de spiller hen. Jeg har ikke lige lavet min research på, hvad det er for en klub. Dynamo. Power, står der det, siger du? Ja, Power Dynamo FC. Ved du, hvem det er, Kai? Ja, du har sikkert været med til at forberede spørgsmålet. En lille snylder. Nej, men vi kan lave en teaser på, at han har lavet den, vi skal lave senere. For den har jeg ikke selv kunne sidde og lave i Sukusen. Når Kai har lavet quizzen. Ja. Jeg troede, vi Skal vi ikke lige på? Nej, Kai har ikke hjulpet med det her. Det er kun Kan du mig, der ikke har give selv. ledtråd? Så vi har en chance. Har du ørerne igen? Jeg har spillet i OB. Det er blevet nævnt. Traoré. Nej, Diarra. nej, Hvad fuck er det? Insua. Eller nej, det er ikke blevet nævnt. Isuna. Insua. Hvem fanden har du? Det er næsten lige blevet nævnt. Var det Miti? Jeg sagde sgu nok. Mikkel sagde det først. Men var det spil vi ikke med skoleregler? Mere. Prøv, ikke når man er så ringe som Mikkel, så får man fuld kode. Hallo. Hvad er det, jeg gammel mor? Nu er gammel. Det var bare, jeg havde vundet rigtig stort, hvis jeg Ja, havde fået 10. baby. Hvad har du at sige til, at du har vundet så stort? Hvad siger vi, den endelige stilling er egentlig? Den siger vi var det er pres? 25-14 til Bækkelund. Nej.
25-14. Lige præcis. Måske lige... jeg havde faktisk forventet at vinde mere. Jeg smutter. Har forventet at vinde mere. Ja, det vil jeg Men sige. gider ikke I med. forhold til, at han fik 10 point for det sidste spørgsmål, hvor han kun skulle have haft 3. Så. Du er gammel.